Vi ser dem her, og lidt overraskende for de fleste, nede i højre hjørne, der var vores ven Razak Pimpong fra Ghana, der er lidt overraskende er kommet med, efter Grønkær ikke kan spille. Det betyder altså, at Bergvold er røget på bænken. Og til Babel. Duel med Lars Jakobsen. Stor respekt, Lars Jakobsen bakker meget, og det er altså... Ja, der ser vi altså en klassespiller, han er, Ryan Babel. Og i den situation, der ser man også, hvilken respekt Lars Jakobsen har. Han blev... Man tænker også med frem. Helt over mod Gabri og Babel. Gabri. Jeg er glad for, han... Det er godt lavet. Schneider, pas nu på. Så åbner de sig. Hankeland for at blive lukket frem. Schneider. Og han har afløbet med. Det så altså meget godt. Ajax-spil. Rosales. Pas nu på. Gabri. Det er anden gang, han er god mod københavnerne. Gabri. Rosales. Spillet godt både med Heitinga. Og der ikke straffespark. Så må vi blive klogere på den her slå. Vi skal ikke beklage os i hvert fald. Uheldigt derfor. FCK og lavet Hundelar. Red Hankeland skal der ikke bakke mere, og det er også udmærket lavet, ellers er Hundelar. Danskerne igen heldige. Dodo ud til Babel. En af de der indglede afslutninger. De skyder på det hele. Babel og Schneider. Det var et skud out of nowhere. Der var lang nok til at bryde den der. Babel. Gabri! Og det er godt, Jesper Christiansen. Pas nu på Schneider. Med Jørgens Bakke en af skruet dengang. Og den skal du også ud, Jesper Christiansen. Udmærket op igen. Huntelaar. Kig nu på den bold, der får den væk. Og godt Linderoth. Bedste håndboldmålmandsstil ind på stregen der. Schneider. Huntelaar. Schneider drejer rundt. Jesper Christiansen vælger den sikre løsning på Schneiders afslutning. Godt lavet William Kvist. Bare fortsæt på eventuelt frispark. Ja, okay. Han viser den går på mod der, William Kvist. På Hankeland. Kraugaard kommer ved. Det er Albeck! Nej. Utrolig, hvor fri Albeck han står der. Bakker også godt. Og kort variant. Hankeland på tværs, og så kommer der. Kraugaard. Der bliver han altså forbedt. En af skruet frispark, formentlig med god fart på. Der. Den altså bare røres. Kom så! Det er Martensku! 1-0 til FC København. Det er Michael Silberbauer, der spiller godt med liv ind i den her kamp. Og der skete det. De trænede hele første halvleg på de her dødbolde, og så fik de gevinsten. På din skruet. En af skruet. Det er vigtigt lige at få understreget. Men hold da op. Nu er der liv i kampen igen, og det er en rigtig god kombination. Og han går helt fri, Silberbauer. Og nu bliver det altså spændende at se, hvad der sker med det her Ajax-hold. Du har været inde på, Bjarne, at det er et ungt hold. Det skal der bare scores en gang til. Og den er god, den der til Frederik Berglund. Han løber altså fra starten, og skal han bare ind foran ham. Fortsæt, Berglund. Hutchinson er med. Silberbauer kommer også med. Han har fået mål på mere efter 1-0-scoring. Stadigvæk Silberbauer. En afslutning, Bjarne. Det er godt ikke til København-spil, det her. Godt. Og det er godt skift. Det er Linderoth. Berglund. Nej. Drømmeaflevering for Linderoth. Manuelsson. William Kvist, det der. Det er bare lidt fart på her. Og det er rigtig godt spillet, så skal der endnu mere fart på. Hvis de har flere kræfter. Kvist, Silberbauer er med helt over bag. Ui, skal vi hjælpes? Ja, for pokker der! Den går ind! 2-0 til FC København. Jeg skulle sige 2-0 til Danmark, men det er tæt på. William Kvist bliver belønnet for, at han laver det lange løb. Endnu en gang, han er aggressiv. Og der får han belønning. Og Ståle Solbakken får belønningen for at have satset på så unge spillere. Og lige nu er det altså et FC København-hold, der er i Champions League. Og det er, at de er i drømmeposition. Ajax skal frem på banen. De skal score bare for at komme i forlænget spilletid. Et kontraangreb, og den her kamp, det er afgjort så. Og der får vi situationen en gang til.
FCK har så ikke været uheldig i den her kamp, må man så sige, men altså, okay, det skal man også tilspille sig eller tilkæmpe sig. Drømmesituation lige nu. Schneider, Theodor Seis, det er godt spillet det der. Desværre. Der skal Jesper Christiansen ud af visklassen. Han kan ikke komme til. Overlægger. Røg i hjertet. Ja, jeg tror. Det er Silberbauer. Fortsæt Silberbauer. Fortsæt, du har bare til sig. Lukker han den. Straffespark. Selvfølgelig er der straffespark. Fordi han får gul kort på den. Det er helt forkert, efter min mening. Måske ikke så overraskende. Han har spillet en kanon af en halvleg Silberbauer. Men hvorfor pokker skal han dog kaste, når han kan jo bare prikke den hen? Jeg tror faktisk, at bolden er ved at rulle lidt fra ham på det tidspunkt, men nu venter vi på situationen, der har vi den. Først sætter han Peters. Så får han den lidt heldig med der. Så prikker han den udenom. Jeg vil ikke være dommer på den her ting. Man går til, at vi sidder her, vi sidder dernede og dømmer. Men han har i hvert fald hånden op på låret. Det er der en ting, der er helt sikkert. Peters. Pas på Schneider. Ind og lukker ham af. Han har ødelagt det før på danske hold. Schneider. Tæt på at gøre det igen. Målspark. Det er en kanonkamp. Oven købet. Afgør der måske 3-0. Og Lars Jacobsen. Rigtig stærkt den der. Og der tror jeg altså, at luften går ud af den hollandske ballon. Og nu går han over. Herbert Frankel fløjter af. Tager bolden op i hænderne. Og det lykkedes. Men jeg troede ikke, det var muligt. FC Københavns fans går fuldstændig amok op i hjørnet. Vi har et dansk hold med i Champions League. Så er Solbakken stormer ned mod fansene. Det lykkedes. Manden, der er så tæt knyttet til den her klub. Han var tæt på at miste livet i klubben. Nu sprøjter han liv ind i dansk fodbold. Og der løber efter lige så hurtigt. Der går han ned og laver ind. Han er ved at dive. Ja, han går ned og beder til fansene. Det er fantastisk, det her. Råbejubel med Ståle. Man kan sidde her og blive helt nervøs for. Og man holder til det. Peters skuffet dansker. Det er et stykke historie, vi sidder herovre. Det er helt fantastisk.